Så nu filmer vi, det her det er Logride 33.7. Fuck, vi dør, Steffen, man. Måler vi de store frit fald. Wow, nice. Og så er jeg bare med kigger der, og så er det bare, jeg tænker, hvad fanden sker der deroppe? Så er det bare trolling til the maximum limit. Hvor der er krokodiller derude. Skal vi kigge? Nej. Upright, okay. Du må ikke sidde sådan her, fordi så tror jeg, de kan gå ind her. Okay, vi dør nu, Steffen. Jeg ved ikke, om jeg kan holde fast. Jeg bliver nødt til at holde fast med mine ben, hvis så falder jeg bagover og brækker nakken. Jeg bliver sur, hvis du falder ned i mig, Steffen. Jeg filmer lige bagud. Nu er jeg ikke at tage kameraet. Jeg kan ikke lide den lyd der. Steffen, jeg filmer. Das muss jeg tage på YouTube! Du blokker med dit hoved! Yeah! Fuck! Jeg er våd, Steffen. Jeg er rigtig våd. Vi er slev. Hassan! Sig hej til kameraet! Hej, yeah. Det var bare min burs, du tager bare håndklæde på det hele. Hassan rører ved en kænguru. Det er billeder. Jeg tager ikke billeder, jeg filmer. Jeg går lige det væk. Hvorfor smager du ikke? Det kunne ikke fedt. Hvad sker der for dem, når der kommer nu? Nej, lad nu bare på det her. Det gør sådan der. Ja, hvad sker der for, at de går langsomt? Prøv at se, prøv at lægge mærke til halen. Den går med halen i hvert fald. Ja. Kan du filme? Ja. Det er ikke hårdt i den her stilling eller noget. Det ser også i går. Det gjorde den sikkert, Hassan. Bare rulle de spændende der 5 minutter mere. Fuck, jeg får kvælden med bare at se på. Jeg vil lige se Hassans face, hvis jeg kan finde det. Hvorfor holder han ikke stille, så jeg kan se Hassans ansigt? Der var han sgu. Nej. Den er ikke færdig. Nej, den skal først se køre rundt. Hassan ser ikke ud til at have særlig godt. Hvor? Nu kan jeg ikke engang finde den her. Nej, så sluk. Er det så Bundaberg? Seriøst, den er irriterende at høre på den her. Jeg kan mærke, at jeg får kvælden inden... Kunne du se hende i Leopard? Hvor? Det er også fint, at vi skal på film. Skal jeg så bare videre over dig? Nej, okay, hun så bedre lige før. Kigger hende der. Måske var det, fordi hun smilede sødt. Hey, benene på vand, bror. Okay. Det skal lige lade være med. Nej, det gør du ikke. Jo. Nej! Nej! Nej, rampen! Jeg kan ikke se en skid. Tag et billede med blitz. Nej, jeg er ved at optage. Jeg kan se en skid! Hvor er vi henne? Hvor er den? Der er nede! Der er nede! Wow, den var der blitzsluder.
Fuck, det var uhyggeligt. Skal der vand helt vand i ryggen? Hold din kæft. Nice. Op på linsen. Okay, jeg dækker kameraet. Fuck, det er dejligt nok at sidde her. Mark, dit fucking skid. Fuck dig, Mark. Jeg har ikke fået noget endnu. Der er ikke noget der, vel? Der kommer bølger. Det er bare sådan nogle pussy rides, vi har optaget fra, fordi man ikke kan gøre andet. Blot så. Tower of Terror, du ødelægger. Jeg gider ikke se det. Skal jeg komme af det? Jeg tager bare billeder. Fuck ja! Nej! Nej, sgu da! Åh, shit, man! Jeg kan se vanddråben. Åh! Shit! Jeg troede, de sagde, det var mega... Det er koldt. Mine baller! Det er koldt. Mine baller! Jeg har ikke fået det, hvad sker der? Ej, lad mig bare! Jeg tager ikke! Oh shit, oh shit, oh shit! Jeg tager ikke! Fuck! Bare indlukker i selv, den her. Fuck, jeg er blevet. Fuck, det er koldt. God! Der er lidt vand på linsen. Det er også bare en pussy-lens alligevel. Du sidder der og tager billeder af dig selv, Stem. Jeg tager billeder af... Så Hassan, hvordan har du det? Stadigvæk sort? Til mor, Der kommer nogle faggots dernede. Så kommer der bare den der bølge lige her. Så kommer vi sådan her. Nej! Skal på det nice. Hey der! Det var uhyggeligt. Ja, vi er glade.